Hej. Jo, vi har jo skrevet, at vi vil lave en Asken-video. Så her. Okay. Hvor lang tid har I kendt hinanden? Fra Laurits. Ja, det er Laurits, der skriver. I 2 år. Ja, det passer meget godt. Sarah spørger, er I jomfruer? Ja. Yeah. Nej. Jeg er jomfru. Ja. Jeg er ikke. Uha. Ja. Hvad er jeres teknik med blowjob for Philip? Den går til dig. Altså, jeg mener ikke, jeg har nogen bestemt teknik. Jeg gør det vel bare som... Jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det ikke. Hvis I skulle sove med enten Justin Bieber eller One Direction, hvem skulle det være? One Direction. Ja, det mener jeg også. Og har I nogensinde overvejet at tage et halvt kilo sperm i håret? Og den er fra Christoffer. Vil du have Christoffer? Nej, det vil jeg ikke. Jeg ved ikke med dig. Så dejlig Christoffer. Nej, egentlig ikke. Nej. Jo, folk siger, at det er det indre, der tæller. Hvorfor går folk så meget op i det ydre udseende? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg mener også, at Isabella ikke ved det. Nej, jeg er et spørgsmålstegn. Nå. Og hvordan er det at være dansker fra Eddie? Ja, det er så sejt. Vi elsker det. Det gør vi. Det er så cool at være dansker. Ja. Har I en kæreste? Nej. Jeg har heller ikke kæreste på, men jeg skriver med en. Det kan jeg også. Så. Ja. Hvor mange har I været i seng med? Jeg har været i seng med 4, mener jeg. Jeg har været i seng med 0. Din bedste sex. Det ved jeg ikke. De har været alle sammen været gode nok. De har været rigtig gode. Ja. Så hvis I ser den her video nu, guys, så skal I vide, at I var rigtig gode. Ja. Okay. Hvis I skulle vælge en, som I skulle knippe lige nu, hvem skulle det så være? Og det er for Daniel. Det ved jeg ikke. Jeg ved det heller ikke, faktisk. Altså... Taylor Lautner. Nej. Mums. Okay, godt. Hvor kender I hinanden fra? Fra skolen. Ja, fra skolen. Næsten på lidt passe. Ja. Hvem er jeres bedste ven og veninde? Hvem starter? Altså, jeg har nogle stykker i hvert fald. Men der er Christoffer, altså er bedste venner, og Daniel, og der er Niels, og der er Mustafa. Det er 4. Så er der selvfølgelig dem, som er næsten ens bedste venner, som man også virkelig holder af. Men mine bedste veninder, det er Erika, altså der er dig, og Denise, og jeg ved ikke, om der er flere egentlig. Så ja, det... Og min bedste ven hedder Daniel, og jeg elsker ham rigtig, rigtig højt, og jeg vil ikke bytte ham for noget andet. Og så er min veninde, Selina, som jeg har kendt i snart 14 år. Ja. Hold da. Ja. Hvad er et masseprogram fra Benjamin? Det ved jeg ikke, du. Ærligt talt, så ved jeg det faktisk heller ikke. Altså, nej, jeg ved det ikke. Ja. Hvad er forskellen mellem styrke og masseprogram? Det ved jeg heller ikke. Ej, jeg må også med et pas. Og Benjamin igen. Hvordan kan du være så sød?
Spørg mine forældre. Lige hende, eller hvad? Spørg mine forældre. Det er dem, som har... Eller, det er min mor, der har født mig. Men det er dem, som har lavet mig og få mig til verden. Men det er vel bare sådan, jeg er. Hvordan skal din drømfyr se ud? God krop. Ej, det er lidt lige meget med udseendet, så længe han bare godt kan lide dig som den du er, altså. Ja. Ja. Og sådan en... Ja. Det mener jeg også. Hvad synes I om mig? Både mit udseende og personlighed fra Nikolaj. Altså, jeg synes, du er den fedeste personlighed, du har. Og du er bare lækker. Det er du. Du ser virkelig godt ud. Jeg har skrevet med dig. Jeg synes, du er sej. Har en god personlighed. Nå. Er der flere? Nej. Så har vi ikke flere spørgsmål. Nej. Hej hej. Hej.